uden for, og den synger sin hestlige sang. Det er jo stadig coronakrig. Men hvem vinder kampen? Det er stadig coronakrig. Ja, så bliver den flot igen. Her har vi også en lille kasse. Jeg kalder lige med dem her. Så, så er vi klar. Så er der 120 korn i dag. Jeg kunne ved, hvor mange slags sandpapir der findes. Jeg tror, jeg har de fleste af dem. De fleste sandpapir. Mange, mange flere. Thank you.
putte vores kasser her fine. Thank you.
So loads in the inside. Fisketur. Fisketur. Og det er fiskning. Jeg kunne godt bruge nogen til at holde det her kamera i gang. Ja. Jeg savner bare en voksen. Meget, vi kunne tage ud og fiske eller et eller andet. Ja. Jeg er en til at styre det her. Okay. Ja. Og de der. Og de kom. Og jeg hjælper. Ja. Og det er så svært at få skaffet ordentlig arbejdskraft i det her. Det bliver. Det er stadig ny. Pas på ikke noget. Det kan jeg ikke. Sammen med den. Finder den unge ikke nogensinde. Fucking! Den er lort, den er væk. Fiske, fiske. Magnet for pulen. Jeg savner bare en voksen, men savner virkelig en, man kan tage ud og fiske. Jeg er jo alt for langsom. Langsom! Når det er alt muligt af den krise, så kan de sgu godt finde ud af noget. Men når det bliver hverdag igen, så kan de sgu ikke finde ud af de der fra. Ja, dem der sidder derinde. Thank you.
Yo, stop the video. Really like.